Hej alle sammen. I dag skal vi lege med Bubbles. Det her, det er pindsvinet. Den er spændende. Sofia elsker at trille på den. Den er meget dejlig at røre ved. Og så er den også sjov at sidde på. Farverne er så fede. Elefanten er en af hendes absolut favoritter. Den kan man gynge frem og tilbage. Det er så godt for hendes motorik. Men man kan også sidde og lege ved den. Bare prøv at se her. Vi hygger rigtig meget, når det er, vi leger med elefanten. Man kan også stå op ad den. Det er godt, når hun skal lære at stå og hoppe lidt. Langsomt kan hun også glide ned og bare sidde og nyde udsigten. Man kan også sidde og vippe. Kyllingen kan man gynge frem og tilbage. Det er hyggeligt. Den er også rigtig god til at træne nakken med. Tak fordi I kiggede med. Hej hej!